Det er bare, man kan lide dem, eller? Kan man se det, eller? Fuck! Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave smash and pass på YouTubere. YouTube-piger. For helvede, mand! Det blæser fandme helvede til. I dag, der skal vi lave smash and pass på YouTube-piger. Præcis. Vi vil stille hinanden sin rækkefølge. Og så skal den anden så vælge, om han vil pass eller smash. Du skal tage. Ja, præcis. Men altså, vi går vel ud fra, at man kan lide deres videoer, er det ikke sådan? Jamen altså, det er jo fra, altså, jeg er faktisk lidt, altså ikke, er det udseende, man går efter, eller hvad? Jeg tænker, det er materialet, er det ikke det, eller hvad? Er det bare videoerne? Vi går efter deres videoer, så. Okay. Og udseende. Okay, den første her, det er Louise Madsen. Ja, hun har været noget igennem, jo. Smash for Louise, fordi, jeg synes hun er sød. Ja, hun jeg har faktisk også set hendes video nogle gange i bussen. Så smash til dig. Den næste pige er speciel. Det er en lidt mindre YouTuber, men hun er stadigvæk meget sød. Det er Jack Style. Altså personligt synes jeg, hun er meget sød. Altså hun virker i hvert fald meget sød i sin video, ikke? Mm, ja, hun har fået farverhår. Ja. Passer fandme godt til hende. Hun er sindssyg, mand. Hun er smuk. Jamen altså, der må jeg sgu sige smash for hende. Hun er... sådan der. Hun er fandme sød. Ja, og gå lige ud og tjek hende ud. Hun har lige fået farvet sådan pink hår. Ja, præcis. Det ser pissegodt ud til hende. Godt, vi hopper videre. Fie Laursen. Det var sgu da noget lort at give mig den. Jeg har ikke det. Altså, hvorfor giver du mig den? Det er... Jamen, jeg forstår slet ikke, hvorfor du spørger mig. Fordi du ved sgu da godt, det er en kæmpe motherfucking smash. Altså, jeg kunne ikke være mere... Fie, du er pisse dejlig. Den næste pige, jeg har valgt til Elias, det er... Anna Briant. Ja. Anna Briant. Ja, det er en pige, ikke? Jo. Ved I hvad? Jeg bliver jeg skulle da bange for, hun kommer. Nej, hun kommer altså fat. Kom nu. Han sidder med pas. Hey. Jeg kan mærke, at det fører sgu til noget. Altså, det er jo ikke fordi, det er personligt eller noget. Det har jo ikke noget med det at gøre. Altså, det... Men altså, jeg tager chancen, ikke? Og så må vi jo se, hvad fremtiden bringer. Jeg er sådan en dårlig menneske, mand. Okay, det næste jeg har til Oscar, det er en pige, hvilket jeg kan huske navnet på. Yes. Og det er Emilie Britting. Hold nu op. Ja, hun har været meget op på YouTube. Ja, hun godt hun nok. Har det er mange videoer. Vi snakker om sex, og jeg ved ikke hvad. Altså. Så desværre får hun en pass. Jeg synes ikke videoer, hvor man har sex med sin bror, det er særligt interessant. Nå, det er ikke lige mig, desværre. Hun er også meget sød. Okay, Elias, smash or pass, Isabel Ringstrup. Jamen, den er jo også, det er jo en god en her, vi har i dag. Ja, ved du, om det er overhovedet? Nej. Jeg kan sige så meget, det har noget at gøre med en, der går på skole med. Ja, det er, ja, hende med kæresten der. Ja, eller ham, hvad? Ja, ham. Ja, ham der. Ja, det kan godt være langt hård, men altså. Men ja, det er to YouTuber, der har fundet sammen. Ellers er det bare hende, der er YouTuber. Ellers er det bare ham, der har fået alle sine subscribers for hende. Det sagde jeg ikke. Det sagde jeg ikke. Hey, det sagde jeg ikke. Hvor er hun den? Altså, lad mig så. Det er hende der, mand. Det er jo ikke sige en skid. Har du set en video? Ja, eller... Har du? Jeg har da set en guldtube-video. Det var hende, der lavede en video, hvor hun rødte Justin Bieber. Men altså, hvis hun nu overvejer at slå op, eller hun ser den her video... så synes jeg da bare lige, hun skal vide, at det er sgu meget sødt, ikke? Altså, hun er meget sød. Kan man se det overhovedet? Ja, det kan man godt nu. Så altså, hvis I overvejer... jeg tror, vi går videre. Hvad siger du, hvis jeg siger Trine Faber? Okay. Eller Fabber eller sådan noget. Ja. Det er hende, der også har lavet det her smash and pass her med sin lækre veninde. Jamen, hun er sgu meget... Altså, det ser jeg sgu ikke nice af. Smash til Trine, du er sød nok. Især i en nedringet trøje. Og med en kort kjole på. Mm. Den sidste pige, lige at han skal smash eller pass på, det er... Victoria Garber. Åh, ja, mand. Slap af. Hvad siger du til det? Jamen altså, nu kan du kan se, hvad jeg har på hånden her, ikke? Jo. Men hvis jeg nu lige gør sådan her... Ja, så vil det være mærkeligt, jo. Vil det være mærkeligt, eller hvad? Okay, og hvad er det endelige svar? Du for vild du er, mand. Fuck, mand. Hvad fuck er der med dig, mand? Yes, alle sammen. Det var simpelthen alt for i dag. Tusind tak, fordi I har set med.
Og hvis I kunne lide den her video, så må I rigtig gerne smide et like. Og ellers så husk at abonnere, for der kommer masser af videoer i fremtiden. Yes, kom til at være sæsonen. Og gå ind og tjek alle de der dejlige YouTuber, vi har haft med i den video. Gå ind og tjek den ud. Der er link i beskrivelsen til dem alle sammen. Gå ned og fyr dem og hold dem og like deres videoer også. Og like vores først. Og så hvis I har lyst til at følge lidt mere med i mig og Lises hverdag, så skynd jer ned i beskrivelsen. Ja. Og så følg os på Instagram og følg os på Snapchat. Det er godt. Og så kan du gå ind og like vores Facebook-side, hvis du ikke kan få nok af det her. Yes. Tak fordi du så med. Vi ses. Hey. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu